alle sammen. Hvad siger vi så? Hvad siger vi så? Der har vi unge. Det har vi. Det kan vi ikke løbe fra. På mange opfordringer fra vores fans, ja, som gerne vil se unge her i TV News. Ja. Og nu sidder han her. Lige nu sidder han nu. Nå, unge. Ja. Har det godt? Jeg har det fint, tak. Okay. Jeg har det fint. Og hvad synes du om situationen som altså, i store nordiske træk, så synes jeg, at det er jo rigtig, rigtig dejligt. Ja. Altså, det som jeg mener, det der er dejligt. Det er dejligt. Dels er det at være til stede i studiet med chefredaktionen, og dels at vi er kommet i gang igen med at spille. Ja, det er fedt. Og vi har fået Ida med. Ja. Den skønneste sangerinde, man kan forestille. Altså, man kan ikke forestille sig noget skønnere. Nej. Så men vi blev også nødt til lige at skyde ind her, at vi var skeptiske over for Ida lige i starten. Det var vi. Ja. Og hvorfor var det nu, det var? Jamen, der var, så vidt jeg husker, fordi der var nogle ting, som Ida, der var noget med, at hun kunne udtale eller sådan noget. Ja, hans udtale, ja. Nogle af ordene, de var, ja, lidt, hvad skal vi sige, kreativ. Kreativ. Ja, præcis. Fordi der var ikke noget vej med rytmik og sådan noget. Nej, ja. Og hans måde at synge tingene på. Det kan men, jo. Ja, for fanden med. Men så sagde hun mange ord på en mærkelig måde. Ja. Som hun sagde frem i stedet for frem. Ja, præcis. Ja. Og snakke af skriftsprog i stedet for... Ja, så nogle gange, så giver hun en modsat på, så var det decideret skriftsprog noget, ja, af det. Ja. Nu kan jeg ikke finde noget eksempel, men så siger hun præcis i stedet for præcis. Sådan nogle ting der, ikke? Ja, okay. Det var vi lidt skeptiske over, og det var godt at lade sige. Men så hendes fantastisk charmerende væsen, og hendes måde ligesom at tage os på, når hun sang, gjorde jo, at vi var nødt til at overgive os. Jamen, der var ikke andet at gøre. Vi lagde os flat ned og sagde, og så kom vi... Hvad skulle du for det? Ja. Det var jo meget heldig. Ja, det var rigtig heldig. Det kunne vi enige. Ja. Og man må også sige, at du i den grad blev taget godt imod ude over. Det må man sige, ja. På Facebook og på koncerterne og sådan noget. Ja. Så det er jo, det har man... Ja, men det har man fortjent. Men nok af mig, skulle du have. Ja, nok af mig. Hvad synes du om mig? Ja, hvad synes I om mig? Nå, men onkel, vi har haft 4 års koncertpause, ja, på grund af alle de der begivenheder. Ja, af forskellige. Af forskellige karakterer, ja. Som vi kan snakke om til udløset. Men hvad synes du om så nu at stå til? Nu? Jamen altså, det er det der med et fortærsket gammel hus, sådan en cirkushest bliver aldrig træt af savsmuld. Nå, nej. Og det er bare så fedt at være tilbage igen og stå på en scene og se folk, der er glade og tager godt imod os. Og så tager jeg godt imod Ida og Dan og Kim og de andre nye medlemmer, ikke? Uh-huh. Og så de gamle tosser, der er mig og Steffen, ikke? Altså, det er jo bare rigtig, rigtig skønt. Ja, det har sgu været dejligt. Og jeg synes også, at jeg bemærker, at du og Ida, I er også begyndt at køre lidt. Jeg skal sige, at vi er blevet lidt mere trygge på scenen, yeah, sammen og danser lidt, og du laver lidt fjort, som jeg synes er. Ja, men det er altså hyggeligt. Ja. Ja. Men det er klart, man skal lige ind på hinanden og sådan noget. Ja, i starten var jeg meget koncentreret og bare synge rigtigt og alt det her. Ikke? Og jeg skulle også passe på, måske, at forstyrre dig for meget, men jeg laver for nogle ting. Ja, det var det. Det tager vi senere. Ja. Nu er vi ved at være... Hvad er det sjovt, de to? Ja. Skal vi lige se en stump af... Kære Stanley. Af Stanley og Ida på scenen her. Mange hej, ja, ja, hvor jo. Mange hej, ja, ja, hvor jo. Men det er jo en dejlig sang. For satan, du gør det godt, og det gør du også, onkel. Jo, tak, onkel. Jeg elsker det kor. Ja, det er onkel, der opfører de der afro-kor. Det er ikke noget, vi har fra Ida. Onkel skal lære dem til Ida, siger. Sådan synger vi afro-kor. Jeg kan også synge. Det var sådan en variation. Ja, der er du også god til at lave det der sjov med publikum. Det elsker jeg, når du gør.
Nå, onkelshowet, det er hvad vi skal kalde det. Ja, ja, men det er... Pandlava! Det hedder onkelshowet. Onkelshowet, ja. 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 Det er jo ikke en karakter, ja. I Lisen Tøstrange. Ja, faktisk. Ja. Ja. Vi lavede det i Tøstrange inde i Falconer-teateret i 1982. Ja. Ja. Det fandt man nogle år siden, ja. I Ambrose. Det var dengang, du blev født. Ja, hold op. Faktisk på dagen. På dagen? Ja, måske. Tæt på, nå. Det kunne godt faktisk være rigtigt, det du siger, ja. Det kunne være på den dag, du blev født. Ja, jeg tror jeg. Stod vi 12. juli 1981. 82, undskyld. Nå, nå, men okay, nu skal vi ikke fortabe os i fortiden. Vi kigger fremad mod nye og interessante mål. Ja, simpelthen. Og, men nu skal jeg lige fortælle historien med unge Stanley, som der ikke er nogen, der ved. Og det er, efter at vi fik at vide, at Rie, at hun ikke ville være med i Danser Drenge mere, så sad vi jo lidt sådan her. Ja. Hvad skal vi nu? Det var før vi fandt Ida. Og så tænkte vi, måske skulle vi lave et par sanger og prøve, om vi kan få dem ud med onkel som portsanger. Og det var faktisk meget sjovt, ja. Da vi lavede en sang. Ja. Det er totalt pjatsang. Pjatsang? Den er virkelig god, og den hedder Skønne Sofie. Ja. Ja. Og den har vi spillet på Ida, og Ida er helt vild med den. Ja. Er det godt? Jo, både stemmen og så bare teksten, det hele er bare... Det er så godt. Det er sjovt. Rigtig sjovt tekst, ja. Så derfor så kunne vi måske spille lidt af den her nu i DFD News. Ja. Det må være noget af den stil, ja. Men vi kunne også udsende den som i Unge Stanleys navn. Ja, jeg vil jo elske den. Og så var der, hvad hedder det, featuring Danser med dig. Ja. Det kunne jeg også. Det kunne jeg ikke. Altså. Det må vi finde ud af. Der er mange ud. Ja, ja, ja. Men det var så en sang, vi lavede. Onkel og jeg. Onkel har skrevet melodien. Og jeg skrev teksten. Og den lavede vi på det tidspunkt, før vi fandt Ida. Ja. Så nu er der ikke nogen, der kommer og siger, at den handler om Ida, men det gør han altså ikke. Ja, det kunne de godt. jeg mener med den aldersforskel, hvad er med ja, den? Ja. Den handler om aldersforskel. Ja. Og det er også det, jeg faktisk fortalte, at den mindede mig om, da jeg arbejdede på plejehjem. Der har jeg jo mødt nogle af de her mænd, nå, som er snige og sådan... Er lidt i deres fortid, da de deres var egen ja, du ved, og siger nogle sjove ting. Ikke? Altså, det har de fortalt dig. Ja, de har fortalt mig alle mulige sjove ting, ikke? Hvor man tænker, er jeg ude? Og måske også lige kommer lidt for tæt på, ikke? Hvor man, lidt for tæt på. De troede, at du var vilde med dem, dengang de skulle skifte deres blik. Ja, det er også noget med, at man savner berøring, når man kommer den anden, når man er lidt på pleje. Ja, det er godt. Det går i samme forstil. Ja. Nå, det er levende at sætte mig ind i. Stakkels mennesker. Ja. Håber, vi skal sgu ikke på pleje ind også. Nej, for helvede. Nej, for håber ikke. Nej. Jamen, jeg er også blevet lovet at blive passet derhjemme. Nå, du har jo havet. Ja, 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 for fanden, mand. Ja, Håber har selvfølgelig tænkt på det hele. Ja, ja. Ja, stort set. Stort set. Nå, men det var et tidsspring. Jeg vil bare sige, den sang,
var så tiltænkt, det var sådan noget, vi lavede i det gamle Danser med Drengen. Og på det tidspunkt, der Rie sagde, at hun ikke ville være med mere. Og vi var rådvilde. Ja, hvad skal vi? Vi skal lave et eller andet. Ja, og så lavede vi det. Ja. Og nu synes jeg, at vi skal prøve at se, om vi kan få den ind i det nye. Det synes jeg. Det kunne være absolut. Ja, det så det var en lille nyhed her. Ja. Og den hedder Skønne Sofie. Ja. Og den anden med til cola og det hele. Ja, ja, ja. Ja, ja. Ja, men så meget er bare i at få... Ja, ja, så meget er i at komme og rapper. Ja, ja. Jeg er jo gammel rapper. Ja, ja. Det er jo sange start. Ja, ja. Nå. Men Ida, hvad synes du om Unge Stanley, og når du tænker på Unge Stanley og mit mærkelige forhold, hvad siger du egentlig om det? Jeg synes jo, det er fantastisk, at I har det venskab, I har, og har haft det igennem så mange år. Vi har gået i børnehave sammen. Det er jo det, altså, det er jo færreste mennesker, der har kendt hinanden så mange år, og stadig kan holde hinanden ud og sådan noget. Det kan vi ikke. Nej, det kan vi ikke. Men det der med, at der er en, der kender en, altså virkelig fra hele ens opvækst og sådan noget, det er jo meget specielt. Jeg har været til fødselsdag hos Unge Stanley ude i Zoologisk Have, da han fyldte, jeg tror, 7 år. Ja, det er så meget godt. Fordi Stanleys far havde restauranten i Zoologisk Have. Ja. Og så var vi derinde. Og så kom der, og så under fødselsdagen sad alle børnene med flag og lavkager. Ja. Så kom der en dyrepasser ind med en abe, som han slap løs på bordet. Nå, så løb den der abe rundt og bordet. Sådan en chimpanseunge. Wow. Ja, det var så vi var helt oppe at høre. Det var fantastisk at være til Åbens fødselsdag. Ja, det kan jeg da godt forstå. Ja. Så. Ja. Det var tider. Det var det. Ja. Nu er der ingen æbler mere. Jo. Ja, altså, de har en menneskelig skikkelse. Jo, præcis. Dem er der mange. Ja, men det er rigtigt, det er meget underligt. Ja. Altså, det er jo også en vigtigelse for mig at have onkel, fordi onkel er, du ved, så spørger man ham om et eller andet, man selv tror er helt sikkert, og så siger onkel nej. Og så er det lige det modsatte, der er sandheden, ikke? Fordi jeg bilder mig af alt muligt hjem, selvfølgelig, hele tiden. Ikke? Og så en der kender dig, ja, hvor en der kender dig så godt, at han ved lige hvad han siger. Ja, det er jo en overdrivelse. Nej, ikke overdrivelse, jeg overdriver. Ja, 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 det er fordi jeg kan godt lide gode historier. Jamen det, man skal aldrig have lyd, ikke en god historie med sandheden. Nej, det er det. Det er samme med lige, man skal sige det. Nå ja, det er rigtigt. Nå, men det er, ja, sådan er historien. Ja, præcis. Ja, okay, vi kan da godt synge igen, hvis du skulle være. Vil I, skal vi gøre det? Ja, altså hvis gitaren stemmer, selvfølgelig. Nå ja, det er det. Kan du huske? Jamen, jeg lige summet den jo blot. Ja, det er lige meget. Nu ser vi med omstande. Det er simpelthen rigtigt. Okay. Hænderne op. Er du klar? Ja, jeg er klar. 1, 2, 3, 4. Hænderne op, klokken 2. Resten af familien er gået til ro. Jeg sidder her og skriver min historie. Og huske præcis, hvordan det gik til. Men det er dejligt nemt, at man kan glemme det, man vil. Der var en bunke konflikter, det var der nemlig, som jeg ikke skulle have haft. Giv mig snart troede, vi har kendt hinanden i 65 år. Det skulle også. 65, er det rigtigt? Så har vi haft, ja. Så vi har 65 års jubilæum, onkel og mig. Ja, selvfølgelig har vi haft nogle pauser, fordi så var der også skole og... masser af pauser. Ja, masser af pauser. Ja, så kan man også have en forbindelse med lige. Og så er en eller anden mærkelig grund,
så var du ikke med i bandet på den første Dance with Lions. Nej. Der var det meget varmt. Ja. Don't ask me why, skæbnen er mærkelig. Ja. Men så kom du jo ind straks efter, ja, ja, ja. At vi var oppe på tur med Philippe. Ja. Ja. Verden er underlig, men vi har altså meget sjov. Nå, er det det? Skal vi have der mere, vi skal snakke om? Vi kunne tale i dagevis. Ja, præcis. Hvad siger du? Er der mere i, at du vil høre? Ja, vi er meget glade og taknemmelig over vores video. Kære lille søster, der har fået så mange views. Nå ja, kort tid. Ja, det er jeg glad for, at folk på YouTube kigger med på YouTube. Ja. Ja, tak for det. Ja, det er også god. Vi fortsætter med at samle sammen til vores livealbum. Og håber, ja, vi ved ikke, hvor mange sange, der kommer på. Det kan være, at det kun bliver en live EP, men vi satser, vi kalder det meget album. Ja, vi kan jo mange. Ja, ja, ja. Vi finder ud af det, og det går vi overhovedet med nu. Ja, det er spændende. Og, ja, det er meget spændende. Ja. Men ellers så spiller vi jo ikke før om en måned. En måned, ja. Ja, hvor vi kommer til Svendborg. På Hansted. Ja, den 29. juli. Godt, onkel er god til dag. Ja. Ja. Så indtil da, så er vi bare her, og jeg regner med, at vi kommer til at lave et par flere DMD News, ikke? Jo. Det er, ja. Og det er gammelt sko. Der sker jo hele tiden noget. Ja, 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 ja. Så det er super. Ja. Men så er mor jeg godt af, så... Ja, for pokker, det var hyggeligt. Hej, hej. Hej. Vi ses. På vejret kort. Åh, ja, ja. Det er herligt derude. Tak for det. Unken får det sidste ord. Hej så. Hej. Hej.